første medlem og dermed stifter af klubben, var den nu afdøde Jacques Anquetil, der i 1964 sikrede sig sin femte triumf. Franskmanden havde inden da vundet i 57, 61, 62 og 63. Sejrene kom i hus på forskellige vis. I 1961 erobrede Anquetil førertrøjen på dag 1 og beholdt den hele Frankrig rundt, hvorimod han året efter først indtog førstepladsen efter 20. etape en enkelt start. Og i 1963 var det forrygende kørsel i både Alperne og Pyrenæerne, der skaffede ham sejren. Det år var Anquetil desuden den første rytter, der benyttede sig af at skifte til en lettere bjergcykel inden de afgørende klatreture. Anquetil var ene mand i klubben frem til 1974, hvor Eddy Merckx blev optaget. Belgieren er klart cykelsportens mest vindende rytter nogensinde, med 525 sejre i karrieren. 34 etappesejre og 96 dage i gult er nogle af Merckx rekorder. 5 Giro d'Italia sejre og en enkelt Vuelta i Spanien, 3 VM-titler, utallige klassikersejre og en timerekord. Det er med til at give et billede af, hvor dominerende Merckx var. I 1985 blev Bernard Hinault den anden franskmand med 5 sejre. Måske den næstbedste cykelrytter nogensinde efter Merckx, der som den eneste overgår Hinaults 28 etappesejre og 78 dage i den gule førertrøje. Hinault har også sejre i Giroen, Vueltaen og masser af klassikerløb, ligesom han i 1980 sikrede sig VM-titlen. To ærgerlige Tour de France andenpladser i 1984 og 86 forhindrede Hinault i at blive 6-dobbelt vinder. Spanieren Miguel Indurain dominerede turen i den første halvdel af 90'erne. Den stille bondesøn lagde hele sin sæson an på at toppe i Frankrig i juli måned. Det gav bonus, og Indurain blev den første, der vandt 5 år i træk fra 1991 til 95. Hans styrke lå først og fremmest på enkeltstarterne og prologen. Her tog han 10 af sine 12 etappesejre. Stilen i resten af løbet var passiv og afventende. Også Indurain havde chancen for at vinde en 6. gang, men den plan satte en vis Bjarne Riis fra Herning en stopper for. Lance Armstrong er indtil videre kun aspirant. Han blev verdensmester allerede i 1993 og vandt i samme år en etape i Tour de France. Også i 1996 blev det til en enkelt etapegevinst, men amerikaneren viste først for alvor sin styrke i 1999. Armstrong har nu vundet Tour de France de seneste 4 år og kan om 3 uger blive fuldgyldig medlem af klubben for 5-dobbelte mestre. Texaneren er stærk i bjergene og ofte suveræn på enkeltstarterne. Og med sin ensidige satsning på det franske etapeløb har den 31-årige US Postal-kaptajn gode muligheder for at starte sin egen klub for 6, 7 eller 8-dobbelte mestre.